Så. Jeg har noget meget at sige til dig. Mushroom. Hej YouTube. Tilbage på vores danske. Det er Dennis Vikings. Og til jer, der aldrig har set vores engelske kanal. Og søst. Hvad er der med mine engelsk ting? Okay. Så vi prøver at se, om vi kan komme ind på en eller anden måde. Som vi sikkert ikke kan. Episode Heroes. Okay, de ser ud til at have ret gode ting, men vi kan ikke grifte den, så jeg skal bare komme videre. Skal vi løbe den her vej? Ja. Placeholder. Vi er bots. Ja, det er lidt under. F create Danish Vikings YouTube. Ja. Jeg vil gerne lige vide, hvad den der placeholder skal bruges. What is the placeholder used? August. Ja. Okay, det er det bare normalt. Skal vi ikke lige til TP os over til et andet sted? Jo. Har du random CP? Okay. Er det skråstreg random? Du har fået et kompas, har du ikke det mere? Jo, jeg har det. Så brug det. Det har så godt nok ud. Tilbage til mig. Det var godt, jeg kom til at skrive forkert, ellers havde jeg tilbage til en forkert. Ja, det så fint nok ud. Jeg begynder at fælde træer. Hvor er du hen? Nå, det er du. Finder du et basested, mens jeg fælder træer? Ja. Vent lidt, er der MCMMO på? Yes! Oh my god, er der MCMMO på? Ja. Oh my god. Jeg elsker i hvert fald MCMMO. Jeg ved ikke, om Sebastian kan lide det. Det gør jeg. Vi er 2 store fans af MCMMO. Hvem skal være vores miner, hvem skal være vores træhugger? Jeg kan lige få noget dirt. Nej, jeg har lige fundet noget kul. Okay. Oh my god, også den her pickaxe er god. Den er en fisk. Okay, der har været en tidligere base her. Skal vi kigge nærmere på den? Ja. Og så på et tidspunkt skal jeg så prøve sådan, jeg kan få lavet en intro til den her kanal. Nej, det tror jeg. Okay, ja, du lavede introen. Jeg har lavet introen til vores engelske, som vil komme ud noget tid. Så vil du lave. Nå ja. På den engelske kanal, så vil mange af videoerne enten være med mods, eller hvad er det nu det hedder, eller med command blocks, fordi jeg er lidt af en command block nørd. Ikke noget, far? Ja. Nå. Jeg vil bare ved med at falde træ. Skal vi lave et hus, eller skal vi lave en rigtig base? Jeg tror, de har fundet en fin hule, vi kan bruge i. Okay. Vil du godt komme og se den? Jeg vil net, jeg glemte at invitere dig til danske Vikings. Okay, F, join. Sådan der er jeg inde. Okay. Og så. Bare lige så ved, at Sofie, hun er min lille søster. Sofie, vi filmer dansk lige nu. Ja, hun har bare lige lyst til at sige hej. Eller til at sige hej.
Og og bare lige for jer, der gerne vil vide det, jeg filmer med Overwolf. Det har jeg gjort meget længe nu. Jeg har faktisk ikke brugt noget andet program. Udover en gang brugte jeg Facecam, men jeg er ikke så glad for at skulle vise mit ansigt til alle. Jo mindre jeg er sammen med venner, så jeg har stoppet med at bruge det. Og fået sat noget foran mit kamera. Så I vil ikke kunne se nogle Facecam videoer. Jeg kan tilbage, men jeg tror, Jeg har lige fundet resterne af en TNT-kanon. Jeg snupper lige redstone nu. jeg tror, det er det, jeg fandt. Var der obsidian op på tom? Nope. Okay, det var ikke. Er der TPL? Ja, Okay, der. det er godt, at jeg lige gør dig sikker. Ja, og Så hvis der var en redstone torch. Okay, skal vi bare lave os en hule her? er det ikke fedt? Nå ja, YouTube, just for information. Jeg har været inde og ændre lidt på mine Minecraft-spilfiler. Det er ikke noget lovligt, det er fuldt lovligt. Alle har lov til det, hvis de har lyst. Men det gør bare sådan, at min skærm vil hele tiden være lige så lys, som hvis jeg stod i normalt dagtid. Jeg kan måske på et tidspunkt lave en video om, hvordan det går. Så jeg graver et lille hul ind her. Der var noget jern. Okay. Nu har vi crafted table. Ja. Og en dør. Men vi ses i næste episode.